Jeg har lige mødt, jeg er sammen med min søsters søn. Ikke min blodsøster, men min søster, som har været min søster igennem virkelig mange år. Ligner bare, jeg er total ninja med det her. Det kan jeg godt se. jeg har faktisk besøg overfra, det vil sige, at han er faktisk flyttet til Bornholm. Det er min bedste, altså, det skal lige sige. Din far, Søren Kallholm, han er med på min YouTube-channel. Ja. Ej, prøv at se, hvor smuk han er. Nu lader du lige bare. Nej. Ej, min søster søn er kommet over, og vi har behov for, fordi han har også YouTube. Så vi tænker lidt, at hvis I stemmer om, eller I fortæller os, hvad for en channel vi skal tage, fordi det er noget. Hej, skal jeg. hvis I tænker over, eller skriver jeg en kommentar, hvad vi skal. Der kom hans mor, det er faktisk min søster. Hallo. Det er min lille søster, og det er hendes søn. Hvis I skriver i kommentaren, hvad det er, mig og Mathias, vi skal lave et challenge. Ej, okay, så står der bare 17 mennesker. Nej, ikke sådan. Nej, det kommer på, hvad folk de skriver. Hvis folk de skriver, hvad det er, vi skal lave, så laver vi det. Ja, ja. Og det der er en stemning for, det gør vi. Mig og Mathias, vi vil gerne lave en challenge, og vi vil gerne lave en challenge, hvor vi kan lægge op på min kanal, og vi vil gerne lave en challenge, hvor vi kan lægge op på Mathias' kanal. Please, kom med en lidt spændende en. Det skal ikke være en kedelig. Det skal være fucked up, fordi jeg er en madvideo. Det skal sgu da ikke være fucking kedelig. Det gider vi ikke at være en del af. Prøv at høre. Det skal være noget spændende. Nej, jeg ligner bare en, der er fucking skaldet. Den har flest likes på kommentarerne, de kommer til at blive vores challenge. Og så er det samme på min kanal. Så. Men jeg skal også lige sige til alle mine følgere, I love you, jeg elsker jer, og jeg elsker jer så skyrende. I skal lige ind og følge min nevø. Og han hedder, hvad hedder du, skat? Mr. Shaspark. Hold den i stille, skat. Det er du selv gør sådan. Det er, hvad han hedder, og så jeg vil gerne have, at I går ind og følger ham også. Fordi så skal jeg også. Spændende ting. Ja, altså, selvfølgelig ikke lige så spændende som... Okay. Nej, du siger. Men let's do it, mand. Kom med en fucking challenge til mig og Mathias, mig og min nevø. Han tror, han er hardcore, fordi han er flyttet hjem til Bornholm. Jeg gør ikke det med, hvad jeg skyder af folk. Jeg svær bare. Jeg skal modbevise, at det er han overhovedet ikke. Så lad os tage den derfra, og så I får, lad os sige, en uges tid. Så kommer jeg herhjem igen, og så gør vi den der challenge, I har valgt, vi skal gøre. Jeg er på. Er du på? Jeg er på. Jeg plejer at det lyder som en aftale. Pinky swear. Det lyder som en aftale. Mwah. I love you. Vi gør alt, hvad der er, I siger til os. Skriv en kommentar, den der får flest likes. Det er den, som det er, vi kommer til at gøre. Så bare rolig. Booyah! Hey. We do it! Vi ses.